Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave hjulet bestemmer, hvad for en farve våben vi må bruge. Ja! Og hvem starter vi med at spille for? Vi spiller for mig. Ja, vi spiller for Bob nu. Og jeg vil bare virkelig ønske, at vi kunne få 2000 likes og 200 kommentarer. Og Bob, han må kun bruge guldvåben. Okay, fint, jeg tager den. Skal jeg fjerne den? Jeg fjerner den. Ja, fjern. Nej, du kan også kun have guld. Nej. Okay, fint. Ja, og jeg må kun bruge... Blå. Okay, jeg er lidt skjult, men ja, så kom. Ja, så kom. Så har vi så vi spiller ikke ranked, fordi vi er for dårlige til. Ja, det er vi for skræmt. Han er god nok, men han er ikke så god. Nej, jeg er ikke så god. Ja, så nu igen. Ja. Så er vi kommet ind i Fortnite. Hvad synes du, vi skal lande, Karsten? Ja, det er blå og guldvåben. Ja. Ja, hvor skal vi lande? Hvor skal vi lande? Nå, jeg skal lige fokuseret. Guldvåben. Blå våben. Ja, det er mig, der skal have guldvåben. Der er Raider. Er der guldvåben? Nej, det tror jeg ikke, men der er Mythic. Men det er guld. Nej. Så lader Grimgate. Grimgate. Ja. Fuldstændig enig. Ja, jeg er enig med. Altså, ærligt, vi klapper dem. Er du klar? Ja, hvad han siger. Ja. Er vi lige ved at være landet? Og se, jeg starter faktisk med at lande lige her på den her. Må jeg ikke sige så? Jeg må ikke lande på den. Bushborg. Der. Jeg ser ikke min våben fedt. Jeg ser ikke blå våben. Ikke så Jeg ser fedt. ikke noget. Så fik grøn. Men ham der Hades allerede blevet hidkaldt. Nej, ikke Hades. Jeg er måske død. Grimgate boss. Jeg er måske lidt død. Nej, jeg er på vej. Gælder lys som mit våben? Det ved jeg ikke. Det er guld. Synes du, det gør det? Jeg kan ikke bruge det. Kom lige. Jeg er fisk. Så skynd dig. Der er en der. Han er der ikke. Han er bag mig. Han jagter mig. Synes jeg er intet. Jeg har overvendt. Sorry. Jeg er intet. Jeg er fedt. Synes du? Jeg synes ikke, det er så fedt. Jeg my god, jeg fandt waterbanan. Du elsker virkelig blå bananer. Ja, den er Mythic, det elsker vi. Oh my god, jeg har fundet mange bushbombs. Ja, det er i hvert fald nogle Mythic ting. Vent, der ligger en blå der med. Den har jeg fået forbi et par gange. Vent, godt på mig. Så får jeg noget lilla. Død. Du skulle se, jeg klippede ham. Klippede du ham? Jeg ved. Jamen, skriv lige ned i kommentarerne, om jeg ikke klippede ham. Altså, han blev fuldstændig farvel og takket. Jeg er død. Nej, jeg er på vej, bare rolig. Kiste. Hvad mener du på vej? Du siger en kiste. Det er bare for sjov. Jeg er død. Jeg er på mig. Han kan skyde. Nu er jeg brugt døren af. Synes, næste bord. No way. 65. Altså. Han var tryhard. Det er timer. Eller også var de på hold. Kom så, Bob. Ja, jeg skal nok drikke dem med min våben her. Ja.
Ja, Det her. jeg opnår. Jeg får en våben forhåbentlig lige lidt. Hvorfor der er en ulv efter mig? Ja, det er fordi, han synes, du er lækker. Ja, jeg ligger, jeg ved det godt. Ja, det er også meget meget bedre. Skriv lige i kommentarerne, om I synes, at Bob han er en dårlig teammate. Det du synes. Hvad? Og hvad er det med bare kommentarer? Så har du ikke Altså, jeg får pistolen ikke med. Tag lige noget. pistolen med. Jeg må ikke bruge den. Nej, men send den med til mig. Kan du ikke bruge den? Jeg har ikke lyst til at reboot. Hvor er reboot? Ned. Bro, hvor går du hen? Den er der. Bare hop. Hoppet. Tag chancen. Vind bamsen. Så bliver jeg også rebootet. Du skal ikke sige Det så, er bare altså. dejligt. Hvorfor må jeg ikke sige så, altså? Kan du ikke lige tage det med ind i zonen? Eller, og så okay. Vil du godt lige drop? Han blev så gal. Jeg svører, jeg bliver skadet. Vent lige 2 sekunder. Nå, jeg behøver ikke den ene, så holder jeg dem bare. Nej, så vil jeg holde dem. Kan du væk med dig? Kan du væk med dig? Ja. Skal vi push? Ja, skal jeg lige pushe dem? Ja, ærligt. Skal jeg lige pushe dem? Der er 3 til, så siger jeg måske kan få en guldvåben. Nej, okay. Så jeg bliver skadet. Så er det lige lidt. Ærligt, du siger sikkert bare guld, for den værste. Du kan se det på optagelsen, der står guld. Det ved jeg så sådan. Du kan se den op for optagelsen. Skal vi ikke klippe det der ud også? Jo, det tænker jeg. Shit, jeg skal klippe. Jeg vil bare godt have en guldvåben. Jeg har ikke fået en guldvåben. Vil du med? Næh! Ja, lige vi kan til bunkeren. Ærligt, jeg skal gøre det. Der er guldvåben med. Jeg skynder lidt, så. Skynder lidt, altså. Kør oven lidt. Perfekt. Var det ikke en god parkering? Du valgte simpelthen. Det var sindssygt. Så du den? Lilla, fedt, det elsker vi. Lilla! Vi kan ikke engang bruge det her. Den sidste var også lille. Altså, jeg kan ikke bruge noget af det her. Skriv ned i kommentarerne en besked, hvis I godt vil se os spille Adopt Me. 200 likes på den her video, når vi spiller Adopt Me. Ærligt. Shit. Ja, løb. Løb du? Så du det? Jeg editede hurtigt. Er du væk? Jeg sidder stadigvæk nede i bunkeren. Jeg døde! Nej! Bror, hvordan kan du dø, og du har et våben, og jeg har ikke en våben, og jeg er stadig i live? Du shockwavede væk fra mig. Ja, okay. Altså, Så er det også. Hvad for nogle lort til lort, mand? I er så beep! Nå. ærlige. Ja, det er bare til at lutte, Allan. Der plejer at være mange våben. Guldvåben. Ja, når du tager fladet. Nå. Ærlige. Ja, det er bare til at lutte, Allan. Der plejer at være mange våben. Guldvåben. Ja, når du tager fladet. Okay.
Hvorfor fandt du ikke en zipline eller sådan noget? Nej, jeg Du kan blev ikke skudt ned. Nej, jeg kan ikke blive skudt ned. Jeg overvejer bare hoppe ned. Er der nogen? Ja. Nå. Psycho! Nej, kæresten er blevet dårlig. Altså, du har søgt så mange gange. Det er ikke nogen våben, og alligevel dør du. Altså, du er